Hej Vædder, og hjertelig velkommen til din klaverjerne Vickis Tarot. God jul og godt nytår, så blev det endelig jul. Derfor har vi lige fundet julenissen frem her og julekuglerne, fordi at julen skal ikke gå ubemærket hen. Den her video, det er til Vædder, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn vil. Det her, det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet, sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal se at komme i gang, fordi at der er jo virkelig knald på her i december måned. Kære Vædder, altså prøv lige at se, det er dig, der er englen her, og du er ved at finde den røde tråd i det hele. Du er ved at du har viklet dig selv ind i dit eget tankespind. Du er forelsket, eller du håber på at blive det. Du føler dig lidt blottet. Det er dig, der er i centrum her. Det er dig, der har den fulde opmærksomhed, du har. Du har sværet lige nede under dig, så hvis det var sådan, at du ønskede at komme ud af den her situation, så kunne du komme det ganske hurtigt. Men du nyder også lidt den her svære tid med overgangstid, vil jeg sige, hvor du finder ud af, hvad er det, du føler, hvilken retning vil du gå, og hvordan kommer du ud af det. Når det så er sagt, det er jeg vil altså også lige sige, at vi har den røde farve hernede, og rød er jo symbol på begær, det her med at have en aktiv seksualitet og gå på mod, og du har virkelig vinger, så bask nu med dem og vis hvor fantastisk du er, altså, for du er intet mindre end fantastisk. Det næste kort, du har fået, det er syv svær, og syv svær handler om, hvem er det, du prøver at snyde, hvad er det, du prøver at flygte fra, fordi du kan jo ikke komme udenom, at der er store følelser involveret i den her sag, uanset hvor meget du prøver at flygte, så kan du ikke narre nogen, og slet ikke dig selv og din sjæl. Men der er altså noget, du prøver at flygte fra her, noget du ikke vil stå ved, noget du ikke vil erkende, så hvis ikke det er kærlighed, så kan det altså også være i forhold til, at du snyder dig selv i forhold til en gevinst, der ligger foran dig. Så hvis ikke gevinsten er kærlighed, så kan du spørge dig selv, er det et nyt arbejde? Er det fordi, afholder du dig selv i at søge et arbejde, som ligger ude på Jobnet på nuværende tidspunkt? Fordi vi har altså, den nye begyndelse, vinduet herude, som du flygter fra. Du kæmper lidt imod, du vil gerne den her nye begyndelse, men du ved ikke rigtigt, hvordan du skal gå til den. Og nu snakker vi om kærligheden, og vi har den røde rose hernede, og jeg synes altså også, jeg så Men vi har i hvert fald den røde rose hernede, og blomster er jo tegn på selvudvikling, og rød er tegn på kærlighed. Og den ligger altså inde i den her boks, som du har forsøgt at bryde op, fordi glasset er altså gået i stykker, og nu stikker du af. Så der er altså noget med kærligheden, som der i den grad er i fokus. Den her nye begyndelse, som du prøver at flygte fra, du vil ikke rigtig være ved, hvordan du har det, du vil ikke rigtig være ved, hvordan det føles. Og så har vi altså, vi har giftslangen her nede bag ved glasset, og giftslangen fortæller altså også, at der er noget, der ikke skal være, noget, der ikke er, som du skal være, og det er det, du flygter fra. Men hvad er det, der ikke er, som det skal være? Er det fordi, at det falder et dårligt sted, at du er faldet pladask på en, fordi måske du allerede er i et partnerskab? Måske at den her giftige situation handler om,
at du ikke stoler på dig selv nok til at søge den her stilling, som er ledig nu. Måske at det, den giftige situation er, at du bliver på den her arbejdsplads, som du i virkeligheden har brug for at komme væk fra, væk fra den giftige situation. Der er mange tolkninger på det her kort for i mange mennesker, der sidder og lytter til den her video lige nu. Men det korte og det lange, det er, du kan ikke undgå den her nye begyndelse. Du kan ikke rende fra den. Så du kan enten vælge at nyde den her proces, eller du kan vælge at hade den og gå ind i den med frygt og angst, eller med åbne arme. Det er helt op til dig selv, fordi den nye begyndelse er både gået i gang, altså her i december måned. Stævnes prinsesse, prøv lige at se, hvordan du shiner, du skinner, du er i centrum, du modtager så meget kærlighed, du er i overflod med livet, det vælter bare ned over dig med idéer, kreativiteter, vitalitet, altså der, du er fuldstændig ustoppelig, altså der er håb forud, tingene begynder at glide for dig. Det er også sådan i forhold til din spiritualitet, hvis ellers jeg kunne tale, der åbner der sig altså virkelig op for nogle gode energier, og så har vi, hvad søren er det vi har herovre, det ligner næsten et æg, der bliver slået hul på, og så har vi staven heroppe, og staven er jo tegn på at være grounded, være jordfæstet. Og for at få en stav, så er vi altså nødt til at plante et frø, og give det her frø en masse kærlighed, omsorg og opmærksomhed. Og for at det her frø, det kan vokse så stor og stærk, og nu er du bare stor og stærk. Den hvide farve indikerer det her med, at der skal ske noget nyt, den her nye begyndelse. Og vi har noget tekst, og det er noget vrøvletekst, og det lyser enormt meget fra hendes underliv af, så jeg har altså så lyst til at sige, at der virkelig er gang i seksuelle drifterne. Der er altså en ny partnerskab, som virkelig får din sjæl til at spire i den grad. Men du er altså også virkelig, der er rigtig meget hjerneaktivitet, der er mange tanker, der er mange, men det er gode tanker, det er kreative tanker omkring fremtiden. Og så bringer vi os videre til det næste kort, du har fået. Bærenes knægt og bærenes, jamen det er så smukt, jeg skal nok vise dig kortet. Bærenes knægt, han rækker ud efter sit bære, ud efter bæret, og vi har dødningehoderne her, og ved dødningehoderne, der har vi altså også et brev, så der er et budskab til dig. Så enten er du den budbringeren af en kærlighedserklæring, eller også er du modtageren af en kærlighedserklæring, men der er altså i hvert fald nogen, der tilbyder sig til dig. Vi har de grønne farver, grøn det er håb, så der er virkelig håb forude, der er positivitet, og der er lys for enden af tunnelen. Der bliver al den her frygt, den bliver begravet, for dødning i hovedet symboliserer det her med, at der er noget, der er slut for noget nyt, det kan begynde. Så nu er du virkelig åben. Du har ligesom fået lukket døren til fortiden, for at du kan åbne døren til fremtiden. Og så har vi har cirklen omkring hans hoved, så der er altså virkelig en afslutning på nogle cykluser, du gennemgår her i december måned. Hvad har vi ellers at sige omkring det her kort? Apropos de her afslutninger, vi har en kvinde, der næsten er død hernede, eller ligner hun er død, fordi hun er sådan helt grå og blå, og hun ligger sådan på bredden med benene nede i vandet, så jeg har altså lyst til at sige, at hele den her kærlighedsmæssige affære gør dig altså følelsesløs, men på en god måde. Det lyder helt forkert, men det er virkelig positivt ment, og vi har vandet her forneden, som er fuldstændig i balance, så endelig begynder der at komme ro på dit følelsesliv, og der kommer i den grad til at ske en masse nyt her i december måned. Jeg har trukket nogle hjælpekort til dig. Det første, du har fået, det er: gå fremad,
og gør dig klar til positiv forandring, så ved, at der virkelig venter sig noget nyt og spændende her i december måned. Du kan godt omfavne december med åbne arme, fordi at, altså, og så, jeg har altså også lyst til at sige, så husk at stole på dig selv og ved, at du er sådan en fantastisk menneske. Lad nu dig selv shine lidt og tage lidt imod, fordi du er, altså, du er kærligheden selv, altså, og den røde tråd, den bærer du så fint, altså, så åbne dit hjerte, og så åbner du altså også for alle de her nye muligheder. Delfinen, vær ubekymret og glad, så virkelig svøm i det her følelseshav og tag imod. Uglen, følg din intuition, stol på dig selv, Og gå de her nye veje. Apropos nye veje, så har du selvfølgelig fået nye begyndelser, så påbegynd de her nye begyndelser i december måned. Og det allersidste kort, det er ærkeenglen Raphael, formidler healing for sind, krop og ånd. Så vid, at universet altså hjælper dig med at blive healet her i december måned. Det allersidste kort, jeg har til dig. Det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i december måned, at du har fået en safir. Tag det roligt. Din sundhed, glæde og overflod kræver en rolig tilgang over dit liv og dit arbejde. Kære vædder, det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg ønsker, at du og din familie får en helt igennem fantastisk jul og et rigtig godt nytår til dig derude. Smid en kommentar, hvis du har lyst til det. Del eller like opslaget, hvis du ønsker det. Tusind tak for dig og rigtig godt nytår. Vi ses i januar. Hej!